1, 10, 18, 20, 23, 27 og 33. Her har vi vindertallene, der i weekenden udløste milliongevinsten. 7.463.000 plus følgepræmier. Og det skulle da også lige sive ind. Jamen, man tror jo ikke på det først. Man farer over på tekst-tv og tjekker tallene. Pengene, de er dog ikke Allans alene. Det, der er endnu mere vildt, det er jo, at den er solgt i 10 anparter, så der er 10 mennesker, der bliver rigtig glade og får lidt over 750.000 hver. Kuponerne er solgt i Slikhjørnet i Næstved. Det er et såkaldt anpartssystem, hvor flere spillere går sammen om en kupon. I Slikhjørnet koster en anpart 132 kroner, og ejeren af kiosken, Allan, han spiller for det meste med selv. Og de fleste vil nok ærge sig over at skulle dele. Jeg synes, det er dejligt, at der er 10 mennesker, der får glæde af 750.000 hver. Og så se de glade mennesker, der kommer. Det er fantastisk. I dag var de så nede i banken for at hæve gevinsten. Og så har vi så endelig fået bekræftet for banken, at pengene de er overført til kontorerne. Og nu til det helt store spørgsmål. Hvad skal pengene bruges til? Jeg har rigeligt at bruge mine penge til. Jeg har 2 piger på efterskole selv, så jeg ved godt, hvad de skal gå til. Det er faktisk ikke første gang, at Slikhjørnet har solgt en vinderkupon. Sidst løb gevinsten på 1 million kroner i Keno. Du er et heldigt sted, og det vil jeg jo så også mene, man er. Altså når vi kan gøre det 2 gange på 2,5 år. Og nu hvor det er anden gang, at en vinderkupon er solgt her, så lad os lige slutte af med et godt råd. Det bedste lottotricks, det er at købe anpartsspil, hvor der er flere krydser på.